hedder Amalie. Jeg hedder Kuro. Ja, det ved jeg. Husk mit navn. Okay, det her er vores første video, så det. Måske jeg sige det der, hvor der står Amalies 114 picture, ikke også? Og det er mig. Men ikke mig. Kuro er ikke med i det. Så. Ja, undskyld kameraet også så meget. Jeg holder det. Og ja, så. Det er så. Det vil sige noget. Vi har en spørgsmålsrunde. For Kasper. Hvor Kasper han skal stille nogle spørgsmål. Ikke ham. Men I skal nede der i kommentarer. Men ikke nogen udfordringer. Nej, ingen udfordringer. Så ja, og det er sådan. Og den her skal være kun 1 minut mere. Så. Ups, hvad var det? Hvad var det? Det ved jeg ikke. Så jeg håber, I vil kunne lide den her, selvom den er lidt kort. Men det kommer, hvor vi snakker sådan her, okay? Og jeg håber, I vil synes godt om den. Der er flere, måske en film. En film. Der er ikke så mange sekunder tilbage, så jeg må sige hej. Hej hej. Hej hej. Ja. Venter lige. Hej.